Hej alle sammen, og alle vores små killinger. Hvor fanden er du henne, Max? Nå, deroppe. For satan. I dag, der skal vi spille et spil, som hedder Elytron. Det er, hvor vi vælger nogle teams. Og jeg er pink, og Max han er rød. Nu optager vi. Oh yeah. Nej. Max han er en lille skarnsunge. Og jeg har fået kylling, så jeg har ekstra kræfter. Nej, og jeg døde allerede. Det var en skidt start for Tobias. Jeg klikker først. Tik. Lad så være. Lad nu være dit store røvhul. Jeg fik det. Tik. Nej. Så du samtidig. Tik. Det. Du skal indlægges på et hospital snart. Hvad? Jeg spillede en etter. Du fløj ind i min numse. Tik, du er det ikke. Jeg tager tik, du er. Au, for satan. Tik. Tik igen. Tik igen. Tik. Man kan ikke bare... Man kan ikke sige... Tofu. Kom med. Kan man ikke bare være en tofu-kriger? Jo, Det er Kung Fu Panda, det. Løb, Candice, løb. Jeg styrtede ned i dig. Ja, hvor lang tid har videoen lige været? Tik, du er den. Nå, men hvorfor ringer min timer da ikke? Nå, det gør den da også. Nå, men jeg er så fuld. Jeg kunne leve på stoffer. Ja, så jorden. Det var fint. Tik. Du rører det ikke. Du rører ikke. Du rører mig ikke. Tik. Du rører mig ikke. Du er gay, Max. Nej, jeg er ikke. Forstå. Tik. Se. Du er stadig, fordi du troede, jeg var ikke gay. Tik. Telekinese, tik. Jeg hedder virkelig små børn. Det er sjovt. Tik. Tik. Løb, Candice, løb. Okay, og ses folkens, for vi skal gå nu, så hej hej.